prøve at filme mor, der skal ud af huset med sin rollator og låse døren efter sig. Fordi hun siger, at det ikke er så nemt. Men nu ser vi, hvordan det går. Nu bremser hun den, for at hun kan vende sig om. Så nu er den bremset. Det ser meget sikkert ud, og der er ikke noget greb, hun kan tage fat i. Så vender hun sig om. Og nej, denne gang der blev rollatoren stående. Den kørte ikke sin vej. Sådan. Nu kørte den. Så nu. Det ser virkelig betryggende ud. Så har du kræfter til at prøve den anden vej. Må vi se. Få låst. Og så stå og læne sig op og låst op igen. Sådan. Og så låse op, og så få den løftet over. Ups. Ja. Det er det, man kalder en sikker indgang. Men det lykkes, og den kørte ikke helt ud denne gang. Det var fint.